Vi har denne her amin, som hedder resapin, og I kan se strukturformen her. Og først vil jeg lige starte med at fortælle om, hvordan man kan beregne molekylformlen ud fra den her strukturformel. Og det kan man egentlig ved selvfølgelig at tælle alle de bogstaver, som man nu kan se. Og så ved man samtidig også, at på hvert knæk, der er på de her linjer, der er der et C-atom med et H-atom udenpå. Og hver eneste gang der er 2 streger, så er det en dobbeltbinding. Og det er egentlig bare det. Det er relativt simpelt. Ja, og dette stof, det kender vi fra Indien, hvor det går under navnet Indian Snake Root, og det er tidligere brugt mod sindssyge, feber og slankeblod, og nu til dags, der bruges det mest til at kontrollere blodtrykket. Og man ved, at Gandhi har brugt det som drugmiddel før i tiden. Så har vi nogle funktionelle grupper, som man kan se. Methoxygruppen her, og de 4 herovre. Og så har vi 2 ester her, og så har vi jo selvfølgelig aminen her. Ja. Og som sagt, så har vi aminogruppen her, og vi har egentlig også en her, men det er så ikke en aminogruppe, fordi at den sidder ved siden af en dobbeltbinde. Og den her aminogruppe, den har baseegenskaber, fordi den har et frit elektronpar. Og den er her, fordi at den binder sig til 3 C-atomer. Stofudvandopløselighed. Der skal vi kigge på de polære og de upolære grupper. Vi har en polær gruppe, meget lidt polær gruppe her. Og så aminen her, som er noget mere polær, den burde være opløselig i vand, men fordi stoffet er så stort, med methoxygrupperne herude og helt herovre, så er stoffet samlet, så er det ikke polært nok til at kunne opløses i vand.